fået den tilbage på hylden, så at sige? De omstændigheder, under hvilken at jeg har fået en ny medalje, gør, at det betyder meget. Altså, jeg synes, det er stadigvæk kun en kopi, men det faktum, at der har været ret mange mennesker involveret i, at fra at det her blev en tanke omkring Dansk Fodbold Award, til at det rent faktisk blev en realitet med Fritz Hallström som primus motor i det, så gør det faktisk, at jeg tænker, at det her det må absolut være det næstbedste i forhold til at have den rigtige medalje. Du fik jo den præsenteret til Danish Football Award for noget tid siden. Hvorfor er det, den har været så længe undervejs? Det er fordi, at der skulle laves en kopi, og Fritz Hallström skulle lige have fat i en af de originale medaljer, som han så kunne have med ned til UEFA's hovedkvarter, fordi af en eller anden årsag, så den der form, som den blev lavet efter, den eksisterer ikke længere, så derfor var guldsmeden, eller hvad sådan en nu hedder, var nødt til simpelthen at få en medalje, så han kunne lave en tro kopi af den, og efter at have studeret den nøje her i løbet af i dag, så kan jeg kun sige, at det er virkelig en tro kopi. Den eneste forskel er, at æsken er blå, den oprindelige æske var rød.